Det er ikke den. Der skal vi ikke spille. Det er ikke den. Vi skal til den 9. marts. Der skal vi til Odense. Og vi skal på Odense Teknisk Gymnasium. Det bliver. Morten Haffenberg, Alexander Brown og Jeppe Jeppe. Vi ses den 9. marts. Jeg laver, synes jeg... Ja, det er faktisk godt. Det er rigtig det, godt. Det synes jeg faktisk gør det lidt sjovere, det hele. Altså, det gør det. Det er som om det, der vender kampen. Ikke? Ja. Det er træls, da ham der publikum løber på banen, der minder lidt om Jeppe og sådan, uha, jeg vil gerne rappe med. Fanden. Nu god fest lige med det. Uha, jeg fik det røde. Hvad hedder det? Tusind tak for i aften, du ved. Folk gik amok, og ham med Brown, du ved. Jeppe, oh my god. Ej, fuck det, det var fedt. Det var fedt. Tak fordi I gad. Tak for en god fest. Ja. Det var fedt. Fedt publikum. Vi ses igen. Du er så fucking dope. Wow. I ser fucking dope ud. AV Puls. Vi kommer på Odense Tekniske Gymnasium. Og det er den 31. 8. Det bliver sindssygt. Vi laver en super, super fest. Så bare kommer og fyr den af. Ja. Det bliver godt. Hey. Fortæller jeg ligner Cristiano Ronaldo. Yeah, whatever man, put det på min regning. Snup de der shots, og så ender vi i hegnet. Hånden om mit skridt, sætten lige i hjernen. Sådan er hvor bill. Baby boy, det er derfor du er på. Baby, let's go. Du er så fucking dope.
fucking dog. Og jeg ved, jeg har sagt det før, men du, du maler mine skyer blå, for du er så fucking dog.